her forestilling, den synes jeg, man skal se af mange grunde. Fordi den handler om kærlighed, den handler om forelskelse, og den handler også om humor. Der er meget humor i kærlighed. Hvis man ikke kan grine sammen, så kan man lige så godt med det samme blive skilt. Jeg har ikke hørt. Jamen, det er ikke dig. Nå, okay. Susa og jeg, vi har faktisk skrevet kærestebrev til hinanden. Det har vi gjort i ganske mange år. Og vi har hver en skotøjsæske, og der ligger kærestebrevene i. Altså, jeg synes, det her bliver rigtig sjovt. Tror du ikke, det bliver rigtig dejligt? Jo, det tror jeg. Hva? Og jeg tror, at det... Jeg ved, at det er dejligt at spille sammen med dig. Ja. Den er nok ikke baseret på en rigtig kærlighedshistorie, og dog, det vil være noget, alle kender, for alle har jo haft kærlighedshistorier. Men det er en vidunderlig tekst, en lille perle af en forestilling. Og så handler den om det, som jeg synes er noget, som er et problem i vores dage. Altså, det handler om kærestebreve, det handler om breve, der bliver skrevet i hånden. Jeg tror, det er en mangelvare. Der bliver ikke skrevet så mange kærestebreve mere. Jeg ved, det ved jeg jo ikke. Nu er jeg jo 80 år og har 60 års jubilæum. Det er derfor, vi spiller forestillingen. Det er for at fejre mig. Vi glæder os i hvert fald, og jeg synes, vi kan komme ind og møde os. Vi vil gerne møde jer i hvert fald.